Hvad mener du om telefonen, mobilen, fordele og ulemper? Jeg kan da se rigtig mange fordele, fordi man hele tiden har mulighed for at kunne kontakte dem, man har behov for at kontakte, børn og kærester og arbejdspladser og alt muligt andet. Men der er der også nogle ulemper i, at man hele tiden er på, man er hele tiden tilgængelig, man holder aldrig fri. Man kan hele tiden fanges. Ja. Hvordan tror du, at verden ville se ud den dag i dag, hvis telefonen ikke var blevet opfundet? Jeg tror, at vi rent kommunikationsmæssigt ville vi være et meget fattigere samfund. Og ville slet ikke have den mulighed for at have et så komplekst samarbejde, som vores moderne samfund kræver, hvis vi ikke havde telefonen. Så vi ville helt klart være langt tilbage på mange områder, tror jeg. Okay. Hvilken betydning tror du, mobilen har i et samfund? Jeg tror, den gør kommunikation langt nemmere. Kommunikation mellem mennesker bredt set, både arbejdsmæssigt set, men også set i forhold til familierelationer og alt muligt andet. Jeg tror, den er ekstremt vigtig. Jeg tror, at verden nærmest ville gå i stå, hvis mobilen ikke fungerede som kommunikationsredskab. Ja. Okidoki. Hvordan tror du, det påvirker os socialt at have en mobil? Jeg tror, det giver os en mulighed for at have en kæmpe social netværksflade. Og jeg tror, det giver os mulighed for at holde kontakt med nogle mennesker, som vi ellers ikke vil holde kontakt med. Men det gør måske også, at der er en risiko for, at vores relationer bliver lidt mere overfladiske. Så man kender en masse mennesker, men man kender dem måske ikke særlig godt. Ja. Og hvordan er det at se næsten alle unge rende rundt med mobil nu? Det har jeg ikke tænkt frygtelig meget over. Jeg må jo ind, at jeg er så gammel, så jeg ligefrem kan tænke tilbage på den tid, der slet ikke var telefoner. Men det er vel fint nok. Det er vel bare en del af udviklingen. Jeg synes jo ikke nødvendigvis, det er et problem. Jeg synes måske, det er et problem, hvis man ikke som ung, eller som gammel, eller som alle mulige andre, formår at slukke den og lægge den fra sig. Og så tror jeg virkelig, det fører til stress på et eller andet plan. Ja. Det er man hele tiden er på. Okay, det var det.